Jeg hedder Magnus, og jeg er 19 år gammel og studerer herude på DTU, og sidste år vandt jeg Frederik Sværk Stålmand. Jeg hedder Joachim, og jeg er lige fyldt 20, og jeg studerer ligeledes herude, og sidste år der vandt jeg stålsprinten. Altså som sportsmand, der tror jeg, det virker som, han er rigtig god til at æde sig selv. Eller han er god til at kontrollere sig selv også. Vi konkurrerer lidt i, hvem der kan træne mest, så det er meget sjovt. I forhold til sport, så synes jeg helt klart, at en af Joachims styrker, det er hans dedikation og hans engagement. Jeg tror nærmest ikke, han har haft en hviledag siden, ja. I hvert fald hele det år næsten. Så han er altid ude at træne, og ja, som han siger, så konkurrerer vi lidt om, hvem der træner mest. Og man kan altid forvente, at Joachim lige har været ude at løbe en tur. Stålmanden, det er måske en lidt mere muskuløs person end Magnus og jeg. Normalt ville jeg nok forvente en stor toptrimmet triatlet, men nu var det altså os, der vandt den her gang. Mit bedste råd, det er nok ikke at tage det roligt i skiftezonerne næsten. For altså man kan hurtigt tage meget tid, hvis man tænker, at det er en pause. Så bare det at tage 10 sekunder i skiftezonen, det er rigtig, rigtig hårdt at hente. Faktisk så siger man ofte, at man næsten skal have det hårdest i skiftezonerne. Ja, i forhold til en halv distance, så skal man i hvert fald også passe på, at man ikke kommer ud på løbet med alt for tunge ben fra cyklingen, så man skal lige dosere det lidt. Og tænkte, man alligevel har et halvmaraton, man skal ud og løbe på bagefter.